Undskyld, jeg beholder flippen på i salongen, men jeg er født umusikalsk med lave hæle og neuralgi. Happy days in Old Valby. I det, jeg sætter mig, vil jeg lige spørge, om man ikke skal holde med ungdommen. Nu har jeg holdt med ungdommen i over 40 år, men nu begynder hun at ville herse med mig, lille mand. Er der nogen mening i det? Min bedstemor var bådsmand på Husar-kasernen. Højt og flyve med benzin. Mit navn er Flygel. Jeg har kendt Henrik Ibsen, men han kendte ikke mig. Sådan går det ofte. Jeg klarer den stolt. Jeg kan endda holde 2 gulvmåtter, når jeg vender den ære til. Flygel, et noget klingende navn. Det frister til spøg, men vi er alvorsmænd. Har de lopper? Jeg mener, har de kakkelakker, mus, møl eller mår på loftet? Jeg udrydder, forstår de. Jeg indehaver firmaet ned med alting. Ak, jeg ser, de har et portræt af Byron der på væggen. Sikkert en flip. Man kan da rende rundt i den i flere timer, uden at finde udgangen. Der er det sjove ved møl, at sådan en spinkel lille fyr kan æde en hel sofa, uden at man kan se det. På møllet altså. Sådan var det dengang. Jeg havde nemlig med sagen at gøre, men blev desværre tilkaldt for sent. Møllene åd et 7-værelsesmøblement, rup og stup. Et par kamelhuls knævarmere og en ældre dame, der sad og spillede mundharmonika i en bedre ejendom med elevator, mens familien var i biografen og se Klap Gable i kysset, han aldrig glemte. Jeg kom for sent med posteren, at være der eller ikke være der, som Hamlet siger. Jeg kommer jævnligt i et bedre hus og udrydder hvide høns, så får jeg de tomme flasker. I det, jeg kaster et blik rundt i det indre af deres luksuøse palads, der på en ejendømmelig måde minder både om Dogepaladset i Venedig og Amagermuseet, udbryder jeg følgende. De bor nydeligt, men der er en fejl ved lejligheden. De ryger for mad, min herre. Det er komplet umuligt for et blot nogenlunde normalt insekt at eksistere i den luft. Efter alt dømmer jeg gået forgæves. Firmaet ned med alting har mødt sin overmand. Ingen tomme flasker. Jeg fornyer også lotterisedler, vasker parrykker, automobiler og hunde, banker reklamer og læser højt. Ualmindeligt højt. Ja, hvad skal man sige til det? Det må man nok sige. Jeg vitter også, har dyb forståelse af vandhaner, musikstykker, pusser støvler og kakkelovne, dog kun nødigt. Ja, ja, jeg skal stoppe her og ikke opholde herren, selvom ikke alt er sagt endnu. Man skal også hvile sig. Og dog kan man også hvile sig for mad. Skønt. Nå, undskyld. Jeg har haft en ulejlighed her. Se mig fra ryggen, når jeg går. Stolt var. Lyt til min mismodige fjede ned ad trapperne. Men det siger jeg dem, det er der rene svindel. Bare komediespil for at vække med lidenhed. Nå, farvel og tak. Og der havde jeg nær glemt deres paraply. Pludselig vender jeg mig i døren og viser dem mit forgrimmede ansigt. En maske fuld af savn og sludder og vrøvl. Tænk, hvis man kunne synge og havde krøllet hår og et par helt nye laksko. De burde have smidt mig ud for længe siden. Nu har jeg stået her og spildt tiden med al den snak. Men de må vel forresten have tid nok. Nå, farvel, farvel. Må jeg lige låne deres regnfrakke, så stiller jeg paraplyen.